Hej og hjertelig velkommen til den her video. I dag skal vi tjekke den nye opdatering ud. Og hvis I ikke har bemærket det, så er det altså min første video med stemmen. Og jeg har altså allerede fået købt det, jeg gerne vil have fra de her sæt, som er de her gemasher og underlad. Jeg fortryder en lille bitte smule, jeg har købt underlaget, fordi jeg synes ikke, det sidder så godt på hesten. Det svæver lidt, føler jeg. Men der er jo kommet nye heste. Der er kommet en ny version af den der Andalusia. Jeg kan ikke finde ud af at udtale den. Men ja, den her hest, den er faktisk lige her. Jeg kan ikke love, at jeg køber nogen, fordi i de her spoilers, jeg har set, der er det ikke lige noget for mig. Altså, jeg kan godt lide den spanske skridt og dens color codes, men de andre gange der er jeg faktisk ikke så vild med. Men nu må vi se, når jeg kommer derop. Men jeg skulle mene, at de stod i Jorvikstallen. Ja, de står i Jorvikstallen, så nu skal vi lige tage en Tvæler Sønfiguren. Jeg er meget spændt på at se dem. Og ja, der er altså de sådan lag her, men det er fordi, det har Starship altså ikke lige helt fået fikset endnu. Så jeg kan ikke love, at det bliver en video uden det her. Men vi må bare håbe, der ikke står for mange mennesker deroppe, fordi så bør det ikke lægge... Det er faktisk fint nok. Ja, det begynder allerede her lidt at lægge lidt. Ja, den hvide, den kunne måske godt være noget. Og den sorte, jeg føler måske lidt den ser lidt beskidt ud, den her. Men nu må vi se. Godt. Hvis vi starter en Andalusia, den hedder en Andalusia. Hvis vi starter med den første code her, det lægger virkelig meget. Nå. Den første code ser lidt beskidt ud, føler jeg. Den skridt meget fin, elegant og sådan lidt afslappet i det. Men jeg føler godt, at dens knæ kunne blive lidt bedre. Her meget spidse knæ, synes jeg. Men en frisk, fin trav. Kortgalop. Jeg føler, at den hopper lidt mere, end den rider kortgalop. Eller er det bare mig? Det må jeg gerne lige skrive ned i kommentarer, hvad I synes. Og I må også gerne skrive, hvad I rater den her hest fra 1 til 10. Der er også den her, føler også lidt mere, at den bare sådan hopper afsted. Den her, jeg er ikke så vild med det her. Det giver mig lidt mere væddeløbshest end dressurhest. Her, jeg føler virkelig, det er en... Altså, jeg har ikke nogen heste med den her passage, specielt gangart. Jeg har dog lidt overvejet at købe en... Hvad det hedder? Jeg har overvejet at købe en Lipassaner, men alligevel ikke. Og så er der de spanske skridt. Lidt det eneste, jeg sådan kan lide ved den her hest i gangarterne. Den spanske skridt, den er sygt cute, der med hovedet, der går frem og tilbage, hvis vi lige kan se igen. Det lægger lidt. Men hovedet er sådan meget rigtig cute. Sådan meget rigtig cute, ja. Så har vi den hvide her. Synes, den ser lidt ung ud i det. Meget. Ja, som sagt, så synes jeg, at den ser meget ung ud. I forhold til den anden, jeg følte, den her ser lidt mere gammel ud. Eller er det bare mig? Og jeg kan simpelthen ikke lade være at tænke på den hvide Dartmoor pony, når jeg ser den her. Jeg ved ikke lige helt hvorfor. Så har vi den sort her. Egentlig meget basic. Bare sort. Og den her, en coat, jeg ikke føler, vi har så mange af heste, der kan være den her. Men når jeg sådan lige kigger basic på den her hest, så kan jeg ikke lade være at tænke på den nye Mountain Horse. Jorvik Mountain Horse. Jeg føler, den minder meget om, altså ikke sådan i gangarterne, men sådan i kropsformen. Den har aldrig sagt mig noget, den her coat. Og jeg er heller ikke så vild med den der hollandske varmblod, der ligner lidt den her. Så har vi den her, den er også meget cute, føler jeg. Den ser også lidt ældre ud i det, føler jeg også. Jeg føler mange ting lige nu. Den her, jeg kan rigtig godt lide dens blå øjne, og den der maske, den sådan har på hovedet på en måde. Ja, men jeg tænker ikke, jeg skal have en lige nu. Måske jeg skal have dem, når de kommer på tilbud i bazaren.
Jeg skal i hvert fald også have en Jorvik Mountain Horse, når den kommer på tilbud i bazaren. Men lige nu tænker jeg ikke, jeg skal have sådan en hest. Fordi, altså, jeg er jo lidt broke, som I kan se, og jeg føler ikke, den siger mig ikke så meget lige nu, kan jeg godt mærke. Også den har, altså i spoilerne normalt, hvis jeg skal have en hest, så siger den, så tænker jeg sådan, wow, når jeg ser spoileren. Men den her hest, der har jeg egentlig bare tænkt, hvad er det her for noget? Altså, jeg føler ikke sådan, der er sket så meget fra den gamle til nu. Selvfølgelig så ser den lidt mere realistisk ud. Men altså, jeg føler ikke rigtigt, der er sket så meget. Altså, den er jo rigtig fin, Kate. Den er jo rigtig fin, synes jeg. Altså, mega pæn. Ja, altså, man kunne også godt blive lidt fristet nu, når man ser den her ride. Man kunne godt blive lidt fristet, fordi den er jo mega pæn. Altså, skridten. Men så er det bare, når man kommer op i sådan en trav og sådan noget. Men jeg tror... Jeg altså ikke lige nu, desværre. Jeg skal ikke have en lige nu. Men nu når vi lige er her, så føler jeg, at jeg kan se en lille forskel. Altså, er den her bane blevet opdateret? Er ridebanen blevet opdateret? Skal vi lige prøve at se, er der kommet nogle nye spring så? Jeg føler, den er meget større. Det er det samme. Det er det samme. Det er også det samme, tror jeg. Skal vi lige se herhen. Altså, jeg læser aldrig de her nyhedsbreve, kan man sige, på en måde. Det her, det er da nyt. Nyt for mig i hvert fald. Altså, jeg er sjældent her i Jorviksdalen. Nå, det har jeg ikke set. Det har jeg faktisk slet ikke lagt mærke til. Man kan få en lille lanse her. Lille, hvad jeg bør gøre om. Ja, fordi jeg valgte at blive en del af det unicorns. Så ser vi lige B her. Det lægger meget nu. Det samme går jeg ud fra. De her spring altid været her. Jeg føler, de er nye. Men der er også noget, jeg godt vidste. Det er, at der kom nye spring nede ved godset. Det vidste jeg sikkert ikke godt. Og det var ikke engang, fordi jeg havde læst et nyhedsbrev. Det var, fordi jeg så det i en video. Jeg læser aldrig de her nyheder, medmindre der kommer nye heste, og de lige siger mig noget. Men ja, der er simpelthen kommet nye spring, ellers er de bare gamle. Men jeg føler, at sandet her, det er også blevet en anden farve. Man kan godt mærke, det er lang tid siden, jeg har været her. Skal vi lige spørge her, der er stejl. Det er jo meget, meget fint. Det er ikke helt noget for mig, men ja, og som I kan se, så har jeg købt de der underlag. Jeg har ikke købt det her underlag. Eller sadlen. Jeg synes ikke sadlerne. Jeg er ikke så vild med de der sadler. Nå ja, det kunne også være, der er kommet noget nyt ud til os mennesker. Der er kommet nogle støvler ud. Ikke fordi de siger mig det store igen. Altså, hele den her pakke her, de ligesom er kommet ud med på en måde med hest, og den siger mig ikke noget. Altså, jeg ved, der er virkelig mange, der er excited over, der er kommet nye Andalus, de der nye heste. Men jeg er egentlig ikke så excited. Altså, jeg tænker bare, Nu tænker jeg egentlig, at det her, det var det for min allerførste video med stemme. Håber, I vil tage godt imod den, og hvis den er lidt rodet, altså, så det er fordi, det er den første video, og jeg ikke helt har vidst, hvordan jeg sådan skulle starte den, eller noget. Men håber selvfølgelig stadig, at I vil tage godt imod den. Og så må I må gerne, nu siger jeg det igen, men I må gerne skrive, hvad I synes om den nye hest. Og så må I også meget gerne subscribe og like, så vi kan komme op på 300, fordi vi har lige ramt 200, hvilket jeg er mega glad for, og synes, det er gået ekstremt hurtigt. Men altså, det er jo ikke nogen ulempe, kan man sige. Det er jeg bare glad for. Men så ses vi i næste video, som nok kommer ud på næste onsdag, medmindre det er en meget lille opdatering. Fordi jeg kan faktisk ikke huske, hvad der kommer ud næste onsdag, men vi ses.